Du har bestået de gode ting. Rigtig mange pæne ting. Og så har hun to væsentlige fejl. Det er ekstremt lidt skævt fast, og så på ideen, så rigtig mange af kamphandlingen. Og så har hun
det helt op og belaste heroppe, ikke? Det er selvfølgelig rigtigt, men det skal man lade være. Runderingen har jeg skrevet her i orden på Trili, og din standhals og bevogtning er hun rigtig meget op og belaste med brystet, så den går i et lille bitte gulv. Du får hunden pænt ud, selvom jeg er en overgang, hvor lige ved at tro, hun løb over til mig. Men det gjorde så ikke. Du kommer ud og får den dækket af. Den kommer hurtigt op. Den er meget hurtigere, den er meget effektiv. Den sætter et lidt skævt greb, korrigerer for det. Og når den er færdig med det, så er den oppe og belaste med brystet. Det er gået tilstrækkeligt. Og overfaldet herefter, det er fuldstændig det samme som i flugten. Den får et lidt skævt greb, den korrigerer, og så belaster den med brystet. Så her er tilstrækkeligt. Rygtransport, den skal være lidt mere på plads. Øvelsen er god. Pænt ned på, nej, du har overfaldet efter rygtransporten, og der har grebet det lidt skævt. Også korrigere øvelsen ud. Pænt, så hurtigt op i banen, sætter det skævt greb, korrigerer, slipper som den skal. Og overfaldet kommer herefter også her, sætter den lidt skævt greb, og så har den til sidst, allersidst, et tøvneslip. Den bliver ved med lige at se, om den kan få det sidste ud af det. Øvelsen der er gået tilstrækkeligt, og totalprædikatet er gået med 82. Okay.